Men det er med imens han vil have det. Og vandet i hjertens navn, det folk så kan frie og Vandstanden stiger. Inden for 25 år, så kommer der et mediedigennembrudd. Hvornår det kommer, det ved vi ikke, men det kommer. Men det har jo altid ændret sig, alle tingene. Hvordan er brugt stjælen? Stormflod. I 40 dage kom vandfloden over jorden. Vandet steg og løftede arken, så den hævede sig fra jorden. Højere og højere steg vandet over jorden, så alle de høje bjerge under himlen blev skyet. Alle på landjorden, der havde livsånd i næseborene, døde. Blæsvejr. Tænker over så.